Colosseum er det smukkeste amfiteater i den romerske verden. Det blev bygget af travertinblokke fra stenbrudene ved Tivoli og målte 186 meter i længden og var 48,5 meter højt. Arenaen var på 3600 kvadratmeter, og der var 50.000 nummererede siddepladser, 5.000 ståpladser, og publikum kom ind gennem 66 nummererede porte. Bygningen kunne overdækkes med et kæmpe velarium, et sejl fastgjort til 240 piller. Det var Titus, der indviede Colosseum i år 80 ved at afholde 100 dages kampe, som kostede 2.000 gladiatorer og 900 dyr livet. Når vi har set Colosseum, går vi ad via det i Forum Imperiale og på et udsigtspunkt, hvor vi kan kigge ud over Forum Romanum. I 1500-tallet tegnede Michelangelo Roms første moderne plads, anlagt som en stor terrasse, der åbner sig mod byen. I de kapitolinske museer kan man se værker af de største italienske mestre fra 1300- til 1700-tallene. Man kan se byster af romerske kejsere, og man kan se den berømte kapitolinske ulv inde. I gården ses hovedet og hånden af den vældige statue af kejser Konstantin. Det kolossale hvide marmormonument til ære for Victor Emmanuel den anden af Savoyen er totalt dominerende. Det blev påbegyndt i 1885, men først indviet i 1911. Det hylder den nationale samling, der blev opnået i 1870. Selvom det måske er seværdigt om aftenen med lys på, er bryllupskagen eller stridmaskinen alligevel en torn i øje på mange. Monumentet rummer også den ukendte soldatsgrav. Piazza Navona. Pladsen har samme aflange facon som Domitians stadion fra det første århundrede, hvorpå den er anlagt. I 1600-tallet besluttede pave Innocens den 10., at pladsen skulle lægges om. Borromini ændrede pladsen og kirken Sant'Agnese in Aragone, og Bernini tegnede den vældige Fontana dei Fiumi i 1651, flodernes fontæne. Piazza Navona kaldes også for Roms dagligstue. Her er der en masse boder hver eneste dag, hvor man kan købe alt fra fodboldtrøjer til kunstværker, og man kan også blive tegnet selv. Det bedst bevarede af oldtidens bygningsværker er Pantheon. Den er fra 118 til 125 efter Kristus. Pantheon er mest betagende indvendig på grund af sin særlige rumvirkning. Det er en kubeldækket cylinder med enshøjde og diameter på 43,30 meter. Kuplen er nøjagtig halvdelen af den samlede højde og konstrueret af god romersk beton, således at betonen på det første stykke er blandet travertin og tuf, og derefter teglsten og til sidst den lette pimpsten for at gøre konstruktionen lettere at opløfte. Den eneste lyskilde er øjet, en cirkelrund åbning på 9 meter i diameter i kuplens top. Åbningen er ikke tildækket, men regnvandet opsamles i en lille brønd under gulvet og føres ud i Tiberen. Pantheon er gravplads for Italiens konger, men udover dem er der også mange kunstnere, der er gravlagt her, som for eksempel Raphael. Fontana di Trevi er måske verdens mest populære springvand. Det er påbegyndt i 1732 af Nicola Salvi og afsluttet i 1751 af Nicola Panini. Trevi-fontænen får sit vand fra Acqua Vergine, akvedukten opført af Agrippa år 19 efter Kristus. Den ligger på det sted, hvor tre veje mødtes, Trevige, og det gav navn til springvandet. Piazza di Spagna er en trekantet plads med Fontana della Boccaccia og med den spanske trappe, tegnet af De Sanctis i 1723. Trappen fører op til kirken Trinità dei Monti på Pincehøjen. Om foråret fyldes trappen med blomster, og hele året rundt er det her, de unge mennesker samles om aftenen. Bernini har tegnet pladsen foran Peterskirken i 1656. Den er tegnet sådan, at flest muligt kan se paven, når denne træder frem på kirkens balkon eller fra sine gemakker. Det er en oval plads, der er kantet af to prægtige kolonnader, kronet af 140 helgenstatuer. Fra Via della Conciliazione er der et fint kig op til Peterskirken. Paven velsigner folkemængderne på pladsen hver søndag kl. 12.
Peterskirken er en af menneskehedens største arkitektoniske bedrifter. Bygningens størrelse er overvældende. Det 186 meter lange skib udfolder sig efterhånden, som man kommer frem i rummet. Kuplen, der hviler på fire kolossale piller, hæver sig 136 meter i vejret. Dimensionerne går rigtig op for en, når man tager turen op ad trappen til balkonen i tamburen. Der er 330 trin. Der er også et dansk islet i Peterskirken. Danskeren Bertel Thorvaldsen har tegnet og udført gravmælet for Pius den 7. Vatikanmuseerne er enormt store. Derfor har vi udvalgt en meget, meget lille del, som vi skal se. Vi skal ind og se det Sixtinske kapel, hvor loftet herinde er malet af Michelangelo. Her kan man for eksempel se skabelsen af Adam. Og vi skal se Rafaels rum, hvor man blandt andet kan se freskoen af skolen i Athen. På vej ind til Pantheon, hvor der er matematikopgave og historieopgave på programmet, skal vi ind omkring kirken San Pietro in Vincoli. Her skal vi se Michelangelos skulptur Moses. Eftermiddagen er så sat af til filmoptagelser til portrætdokumentaren om Rom. Vi skal se San Clemente, og det er en stor mundfuld, fordi det er en kirke, der ligger oven på en anden kirke, som igen ligger oven på en anden helligdom, nemlig templet for Mitras kulten. På Leonardo Museet er det fyldt med tegninger og optegnelser og skemaer osv. til en masse forskellige maskiner, cykler, kanonmaskiner, flyvemaskiner osv., som man så også har udført i model. Vi skal på en guided tur i Ostia Antica, der ligger ikke så langt væk fra vores hotel, og her skal vi se den gamle romerske havneby, inden vi igen vender næsen hjemad mod Nørresundby.